Gørteslej, det her sted blev bygget til dig. Vi holder skansen her. Det bliver den største lønningsdag i mands minde. Tænk på alt rovet, der ligger der. Føler du nogensinde, at du er under Sly? At han behandler os som underordnet? Nej, slet ikke. Sly er cool. Vi er sammen om det her. Ja, vi er her alle sammen, men står vi lige? Hvem gik ind i boksen? Sly. Alene. Pas på! Dr. M's gorillaer, de må have tvunget døren op, efter vi åbnede låsen. Se på det på den her måde, Bentley. Hvis du var i den boks, og Sly og jeg var her, hvad ville han så gøre? Stoppe de der bøller og beskytte sin kammerat. Korrekt, og det er nøjagtigt det, jeg vil. Hold hovedet nede og af vejen. Nu smadrer jeg en masse hoveder, og dit skulle nødig være et af dem. Kommer på nogen i madikker. Jeg har håndmadet til alle, og det er fodringstid. Få noget at tygge på! Åh, Murray, du er meget stærkere end Max Sweeney nogensinde var. Jeg er nemlig pløkhoved. Jeg er som en lastbil uden bremser. Jeg har ikke tid til at slås med en hulemand som dig. Så stak horn med mig. Du synes sikkert, at jeg passer bedre til dig. Jeg kæmper aldrig mod dig, Bentley. Du og jeg er ens. Jeg forstår, at du var tekniker, der arbejdede sammen med Slys far. Kendte du Slys far? Ti stille, hulemand. De voksne snakker. Det er rigtigt, Bentley. Jeg ved, hvor hårdt det var at skulle arbejde under din rang. Det er ikke en hemmelighed. Jeg er klogere end de andre. Men der ligger mere bag. Som hvad? Som fællesskab. Fællesskab, det er bare noget, han ønsker, du skal tro. Det er en måde at holde dig i snor. Nej, det er det, der gør os glade og holder os i live.
Det er derfor, jeg vil stoppe dig. Også mig. Fint, Cooper-bande. Jeg prøver. Hulemandsangreb! Den fyr er stærkere, end han ser ud til. Har brug for hjælp. Bentley, dit statue ligner alle gamle sikkerhedsanordninger. Måske bliver de aktiveret, hvis du skal scanne af toppen af dem og sidde på Dr. M-tryk. Jeg sidder fast. Jeg er nødt til at satse på, at min dobbeltgrenede hævearm kan klare gorillaerne. Flot klasse! Der er nogle flere smykker at sidde på Dr. M-tryk. Det ser ikke godt ud for Murray. Jeg sidder fast. Jeg er nødt til at satse på, at min dobbeltgrenede hævearm kan klare gorillaerne. Flot klasse! Der er nogle flere smykker at sidde på Dr. M-tryk. Det ser ikke godt ud for Murray. Men det nytter ikke noget. Ifølge den sporingsenhed, jeg har monteret på Sly's stok, er han lige trådt ind i det indre lønkammer. Jeg kan bruge positionsoplysningerne til at passere udfordringen med lethed. Den halv er kun for Cooper. Måske er det på tide for folk som dig og mig at ændre på det. Han slipper væk! Hvad skal vi gøre?
Giv mig nu lidt tid. Jeg kommer på noget. Vil du være Bentley? Hvad? Du tænker for fedt. Tak, Marker.